Hej, jeg hedder Nielsen, og min far hedder også Nielsen. Hej, jeg vil gerne have, at skolen får et rigtig god legeplads og en god dag. Hej! Forældrene skal være en aktiv del af det at udvikle skolen, fordi så kan man bedre rumme de elever, som kan noget andet. Fremtidens skole, den skal være brug for børnene. Jeg synes ikke, man skal spille i timerne, og heller ikke sådan sidde mærkeligt på stolen, sådan, så der man forstyrrer resten af klassen. Den moderne forældregeneration skal nok skærpe sin ansvarsfølelse med hensyn til opdragelsen af børnene. Alt for meget bliver skubbet over på skolen, at man føler i dag ofte, at det er skolen, der må foretage ikke bare indlæring, men også opdragelsen. Og jeg håber ikke, at vi får en dårlig skolelærer. Og jeg vil heller ikke have alt for mange lektier for. Det er fra os.